Jeg tror, vi mennesker egentlig glemmer, hvor vi kommer fra. Derfor har jeg valgt at udfordre mig selv. Jeg skal overleve i Sveriges skov de næste 3 dage. Hvor jeg måske vil møde vildsvin, elge eller dådyr ude i Sveriges vildmark. Og ser jeg? Jeg mener vi. Jamen, vi fandt ud, vi gik forkert. Jeg har taget mine bedste kammerater med. Anton. Hjælp! Ja, ja! Fernandes. Min mor. Og Sejr. Så skal vi gå igennem vandet, jo! Det er mørkt, det er koldt. Det er mørkt, vi er trætte, sultne. Vi kan ikke sove her, Albert. Der er lukket. Der er permanent lukket. Gå over og kig. Velkommen til Tosserne i Vildmarken. Så er vi simpelthen kommet til Sverige, som vi så i introen. Så skal vi på overlevelsestur her i Sverige. 3 dage. I 3 dage. Sejr med. Nandes er med. Ja. Og I så. Anton. Anton. Hey. Hvad kalder de det også, Anton? 20. Og vi skal som sagt op og overleve i Sverige her i 3 dage. Og det bliver sindssygt. Det bliver det fedeste. Hvad er du på? Trøje fra hæren. Bukser på. Har jeg mine støvler her. Så baby er her i siden. Sådan en basse her. Og sådan en basse her. Jeg synes, det er koldt, det der. Grunden til, at det er så vildt, det er, fordi vi skal overleve ude her i Sverige. Og vi sværger, det er november lige nu. Og vi skal overleve herude i 3 dage. Det bliver faktisk de første frostgrader i nat. 6 minusgrader senere. Det bliver sindssygt. Det bliver en hård kamp mod naturen. Ja, jeg siger sgu, vi kommer til at overleve, for I har mig med, ikke? Og hvad glæder du dig til, Anton? Fluff. Jeg glæder mig til at sove ski med dig. Ja. Der er svensker. Hej, vi skal op overleve. Du har taget sovepose med, ikke? Tænker vi, vi vil dele din, ikke? Du har sådan en dobbelt sovepose, ikke? Nandes, du sover sammen med Anton. Nej, jeg sover fandme. Det sejr. Ja. Skal vi ikke bare få skudt det i gang og hoppe ind og overleve? Det lyder som en god idé. Lad os gøre det. Jamen nu er vi på vej hen til rute A38. Prøv at se der, det er drikkevand. Der kan du drikke vand, vi kan drikke der, for den der sø der. Nej, skal vi overleve i skoven over i Sverige? Jeg har besluttet før, vi skal ud og fange en masse fisk. Det er meget stadig her. Det her, det er simpelthen startruten. Hvad laver Sejr? Det er sådan en ting, vi har sammen. Hallo, Albert, jeg har vandtætte sko, vil du se? Mere, Anton. Tør ikke mere. Jeg er overhovedet ikke vandretypen. Jeg er den der, ej. Har vi telt med? Vi har et lille telt med, Anton. Men solen, den går søst allerede ned om 2 timer. Hvad siger du, 20? Jeg er klar. Skal vi have sådan en fange fisk og sådan noget? Jeg har ikke fisk ud af det. Sejr! Fanden laver du? Jamen det er... Nanda, som går rundt og piller med min rygsæk hele tiden. Han driller mig. Hold til savlen. Jeg tror, det er Power, der ringer. Hallo? Anton, hvad laver du? Anton! Jeg har fundet af det. Præcis. Anton! Hvorfor har du elektronik ude i skoven? Vi vil til far, inden jeg tager afsted, jo. En regel. En fucking regel. Ingen mobiltelefoner. Vi siger farvel til far, jo. Du er nødt til at slukke mobiltelefonen, når vi er ude. Der er ingen af os, der er mobiltelefonen. Hvorfor må du så have et kamera? Det har du da også. Jamen, vi slukkes nu, ikke? Hvor mange kilometer er det, vi skal gå i dag? I dag så skal vi gå en hel masse kilometer. Vi aner ikke, hvor langt det er. Og det er også det, der er en del af turen. Vildmarken, ikke? Jeg er faktisk kvart svensker, så jeg er faktisk, det er mit hjemland, jeg kommer hjem til lige nu. Så synes jeg, at du skal hoppe over og snakke med de der. Snak med dem, Anton. Hej, we gonna overleve. Hej, hej. Hallo. Vi skal overleve i den svenske natur. Det er klart, I godt. Tror du, vi overlever? Bare pas på ulvene. På hvad? Ulvene. Ulvene? Ja. Er du seriøs? Drenge! Ham der sagde lige, der var fucking ulve. Som om ulve. Problem, Albert. Der var også bjørne, måske. Gutter, prøv at det her, det bliver... Albert. Ulve. Ikke også? Det er små hunde. Det er små hundevalpe. Fuck, man. Altså, det her. Fernandes har jo 3 knive med. Jeg har set dem også. Albert, vi skal faktisk op af den her skrænt, og deroppe på den sti, der er deroppe. Seriøst? Ja. Hvorfor skoene, mand? Jamen, vi fandt ud, vi gik forkert. Jeg har ondt i fødderne. Hvad er det, Anton? Jeg har ondt i fødderne. Du er ikke allerede ondt i Så er der flod. Man kan faktisk drikke vandet. Hold nu kæft, hvor er det en dum rute det her. Altså, og vi skal gå. Jeg aner ikke, hvor mange kilometer der er. Den anden, der står styr på det. Jeg aner heller ikke, hvor mange kilometer der er. Kan vi overleve i naturen? Det kan fandme ikke gå ned igen. Jeg gør det. Frans, jeg gør det. Kom for din skyld der. Men Anton, jeg har også sagt, jeg er stolt af dig. Gutter, vi sover her i nat. Jeg har det hårdt. Hårdt? Hvad er det for noget? Er der slanger her? Ja tak, baby. Anton! Hjælp! Hjælp! Ja, ja! Hjælp nu! Gutter! Hjælp, Anton! Nej, ellers ikke. Kom nu! Anton, hjælp mig! Jeg er fucking thirsty! Altså, der er vand lige der! Rigtigt! Jeg elsker det! Jeg elsker dig lige nu! Kæft, hvor er vi langsomme i forhold til de andre, Anton. Der står Albert, kan du klare det, eller hvad? Kæft, prøv her. Det var mig, der foreslog til drengene, at vi skulle på vandretur i Sverige. Jeg er lige fortrudt det nu. Jeg kan mærke, at det bliver koldere. Vi skal have fundet vores hytte. Indtil videre så har det ikke været en udfordring, men lad os se, hvad der sker. Er det hårdt, Anton? Ja. Det er hårdt. Det er overhovedet ikke 1000 kroner værd, det er. Hvad snakker du om? De der 1000 kroner, du gav for at komme med. Men lige, har han fået 1000 kroner for det her? Rød mærke. Hvad siger du, Nandes? Vi skal mod det røde mærke. Må jeg lige prøve den her? Nu prøver jeg en fucking ægte spider-kniv. Nej, pas på kameraet.
Albert. Den bruges kun på ulve, bjørne, bjergdyr, geder, køer og får. Vildsvin. Kom her. Gutter, prøv at vi overlevede, og vi har kun været herude en halv time. Nu skal vi over og sove og putte. Jamen, det er lige om lidt, han kommer. Så vi skal se, om vi kan finde ham. Hvem er det, der kommer? Ja, franskmanden. Hvem er franskmanden? Ja, Mathieu for fanden. Okay, prøv lige at stoppe der. Hvad fuck snakker du om? Franskmanden, ham jeg har inviteret. Mathieu, han er lige her om, hvad, om 4,5 minutter. Du har ikke sagt noget til os om. Hvad snakker du om med en franskmand? Jeg har inviteret en franskmand. Det vidste du også godt. Nej, jeg gjorde dig. Hvor fuck skulle jeg vide fra, når du inviterer en fucking franskmand? Jeg skrev til dig derhjemme. Hvad snakker? Jeg skrev, Albert, nu stopper du. Jeg skrev til dig. Han er taget hele vejen fra Frankrig. Men hvad, vi har ikke meget mere. Præcis nok til 5 personer. 2, 3, 5. Okay, Nattis, jeg forstår ingenting. Så der kommer en random franskmand over til han os. Han må komme lige om lidt. Ja, hans P38. Hold kæft. Nej, Albert, jeg mener det. Er du seriøs? Helt seriøst. Hold kæft, der kommer ikke. Hvorfor skulle jeg lyve omkring det? Hvad sagde jeg til dig, Albert? Gutter, det her er Mathieu, en af mine bedste kammerater nede fra Frankrig. Hvad? Tænker han engelsk eller noget? Nå, nok til sig. Parle français, espagnol. Nå, okay, så hvad så? Er du så en kammerat? Nå, så bare gutter. Nå, så kammerat aquí es que Albert está haciendo videos a YouTube. Y vamos a dar respeto. Men rent i det, putain de YouTube, man, c'est sacré bien. Nu puedo hacer nada a YouTube, este todo subido a él. Hvad fuck sker? Det ved jeg ikke, hvad tager. Hvordan fanden kan Nandes snakke spansk til ham, når han er franskmand? Det har jeg hørt. Jeg har hørt historier om ham, det der med de boede sådan. I mødtes jo på grænsen. Kender I mig, Joe? Nej, bare hørt historier om ham. No, jeg ved, que tenemos montañas aquí, vamos a andar. Hvor man er det sindssygt underligt. Det er sindssygt. Snakke med dig. Mathieu, jeg kan ikke lide, at du filmer ham, så jeg ved ikke, om du... Så over for at lave oplevelsestur, hvor... Det er mig, der har planlagt, at vi skal lave en vlog. Du sagde, at jeg skulle invitere nogle venner. Albert, det er ligesom en klovn. Han skal give dig en bajemand, og så må du filme. Jeg spørger ham lige om det i orden. Bajemand er Albert, en sunarit, på dem at sætte. Okay. Hvad sker der? Du skal have en bajemand, jo. Hvad snakker han? Jeg ved ikke. Du skal have en bajemand. Hvorfor skal jeg have det? Fordi så skal du have det filmet, jo. For satan! Muy bien, app! Det er så lidt muligt med at se. Jamen, gutter, okay, vi skal videre nu. Du er klar på at vandre. Ouais, on y va. Er du klar, Albert? Vi prøver lige igen. Hvad laver du, Nandes? Jamen, jeg er lige i gang med at øve min dårlige kastehånd. Se, han tryk kilt ferie, og den er med... Det varmer sig ved, at de bøder sig. Ouais, c'est merci. Den rigtige vej. Hallo, gutter, kom her. Han kan ikke gå deroppe lige. Så er jeg gået over til ham. Så er det din tur. Nej, prøv lige. Du går over og snakker med ham. Hvorfor skal det være mig? Nannes, hvad siger du? Det er din tur. Jeg har fortalt om dig til Mathieu. Jeg snakker jo ikke fransk eller noget. Så er det din tur. Okay, så prøver jeg. For le baguette. Si. I taco. Bonjour. C'est pas français ça. Mais c'est d'accord. C'est d'accord, mon ami. Ouais, c'est toi que j'aime. C'est le mec que j'aime, il est incroyable. Ja, je ne parle français plus de tacos. Jeg tror godt, han kan lide mig. Ja, sejt. I quando está... Vraiment? À Paris? Ja, Paris. Gutter! Jeg sagde det jo, for fanden, de vil blive bedste venner. Prøv at kigge på dem. De holder om hinanden, mand. Jeg forstår ikke noget. Alle oppe! Alle, prøv at se det her. Hvad er det? Hvor flot det er. Hold nu kæft. Det er fandme flot. Det er moderlandet. Det er mit hjem. Var du ikke kun kvart svenske? Jo. Hey! Der, ikke? Vi var dernede lige før. Var vi dernede? Det er telt her, ikke? Nej. Vi mangler stadig 9,5 km. Og prøv at det er det, der er vigtigt, når man er ude at vandre. Det er, at man oplever sådan nogle her smukke horisonter. Hold kæft, det er godt. Og vand! Du er så mærkelig. Og træer! Prøv nu hør, du skal ikke råbe så højt i naturen. Woo! Anton, okay. Du har sagt, du godt ville være ligesom mig. Det er også en militærtrøj på. Nu stiller du dig her og ikke siger en lyd. Anton! Sorry. Anton, jeg gerne vil putte med mig. Nej, vi skal bygge. Fuck, hvor fedt. Bare kom, gutter. Kom. Der er I to der. Haha, drenge. Hallo. Hold nu. Der går I bare hygger. Hvad så? Han talte lidt dansk. Nej. Hvad sker der? Han sagde, hvad så? Han kan godt dansk, ham der. Mathieu. For det første hedder han Mathieu. Sådan, Mathieu. Han kan godt dansk, okay? Kan Mathieu godt dansk? Det var en hemmelighed, men hvorfor skulle du holde det hemmeligt, at Mathieu kan dansk? Jeg tænkte bare, at du ville lave lidt mere spænding i hygge. Okay, lad mig høre, hvad du kan. Ja, jamen altså, jeg taler faktisk ret flydende dansk. Ah, du er dansker! Mathieu! Jeg taler dansk! Prøv, jeg havde eller luret den, bare lige så at sige det. Det havde du ikke. Jo, jeg havde. Det havde du ikke. Jo, jeg havde luret. Nej, du har overhovedet ikke luret den, Albert. Nå. Velkommen i klubben Mathieu. Hans navn udtales altså Mathieu. Mathieu? Nej. Det er dig, der ligner en Mathieu i det der. Undskyld for Anton, han er lidt... Det er helt jo. Han tager lyserødt på i skoven, og vi har sagt til ham, at... En militær! Skal vi ud og overleve? Hvad?
Det er ikke så godt det her, fordi hvis han taler dansk, så betyder det, at han har forstået alle de ting, jeg går rundt og sagt om ham. Hvad har du sagt? Jeg har sagt nogle virkelig onde ting, det er virkelig ikke godt. Hvad sagde du til ham, Sejr? Han sagde, at han var en fransk mand, og det var fucking ulækkert, og det er bare ikke godt. det var sådan noget af det pæne af det. Ja, vi kom nu, ja! Nu har vi gået 843, vi skal til at drikke noget vand nu. Fordi det vigtigste i vildmarken, det er, at man drikker vand. Kom herned nu! Anton, du skal drikke vand. Skål, gutter. Zilli. Prøv, kom her! Det er kraftet med Canada! Hvad laver Sejr? Så er jeg løbet med kamera. Og hvad så? Det er det eneste, jeg ejer, Albert. Når man er gruppe, og vi er enige om, det er mig, der leder her. Fernandes. Nej, ved du hvad? Det er mig. Fernandes er leder! Du er mig, der leder, mand! Nej! Skal jeg hente kamera, eller hvad? Ja. Fanden, jeg tror, han er noget, vel? Det er dig, der er noget. Det er Fernandes, der er leder. Ej, gutter, I er så søde. Først når mørket kommer på, så har vi ikke en chance. Ulvene kommer, bjørnene kommer. Anton, jeg håber, du er klar. Det er et granitstenskred fra Australien, det der. Hvad er det der? Hvorfor har Mathieu en telefon, når jeg ikke må have? Den skal væk, Mathieu. Okay, hvor gammel er Mathieu? Mathieu, han er 25, så han bestemmer faktisk selv, hvad han vil. Anton, du er 5 år gammel. Jamen, han tog min telefon. Og det er kun godt, du har gjort det. Det er kraftedeme hårdt. Okay. Du skal godt holde pulsen i gang. Så hop op på stenen nu, kom. Brug lungerne mest. Anton. Ja? Hvis du skal ligesom mig, skal du fandme tage dig sammen nu. Ja. Det var ikke et hop. Du er et skvat, Anton. Synes I også skvat, så skriv det i kommentarerne. Anton, kom lige her. Du skal se, hvordan man læser et kort. Vi er her lige nu. Ja. Vi skal faktisk gå hele den rute nu. Og så overnatter vi her. Kan vi ikke skyde genvej? Altså? Genvej? Det skal vi ikke, Evan. Godt, Anton. Kom. Det er ved at falde ud. Anton. Falder ud det hele? Hvorfor har du taget en fitness-taske med ud i skoven? Det er også min fars. Han er umulig. Det er hårdt, mand. Det er fandme også flot. Vi er nødt til at gå i rest tempo. Det er, at vi har lejet en hytte midt herude i skoven, vi skal sove i. Og det er no joke. Så er det godt, vi får vej derhen nu. Og vi skal nå at finde den, inden det bliver mørkt. Som I kan se her, så er det allerede blive godt mørkt nu. Det er nøgen, så vi skal lige finde hytten. Anton, se! Hun har samme trøje som dig. Ja, samme trøje. Ja, okay. Nå, gutter. Han er der står RIP Anton. Det betyder, at der er en Anton, der er død her. RIP Anton. Står RIP Anton. Ved du, hvad det der betyder? Det er fordi Anton er død på den her tur. Hvad sagde han? Hvad han sagde? Dør du, Anton? Hvad? Jeg hører, du skal dø. Hvad? Ja, Anton, du overlever ikke den her tur. Fordi der er en anden du har en Anton, chance for at overleve det her natur, og det er, hvis du gør, Anton. Som jeg gør. Der er en grund til, at Dana fucking har skrevet RIP Anton, det er fordi, du dør. Nå, vi kommer til en random bank, og så står der RIP Anton. Hvor mange i Sverige hedder Anton? Ingen. Jeg stemmer lige for, at vi lige synger en sidste svensk sørgelig sang for Anton. Ja, lad os gøre det. Han skal leve, han skal leve. Han skal leve. Anton, det er fint. Ved du hvad? Du vidste, at den dag ville komme. Du må ikke græde på den. Det værste er at være ked af det, når man dør. Anton, hvis du skal dø, ikke? Så vi skal godt gøre det nu. Jo, jeg gør det! Anton, vi kan også sige til dig, at det var en joke. Du skal sgu da ikke dø, Anton! Selvfølgelig skal du ikke dø, Anton! Det er sgu da for sjov! Har du fundet en pind? Oh, fucking Antons røv. Gutter! Kig der! Giv det til Anton! Jeg gider ikke have det. Anton, så kan vi finde dig, hvis du bliver væk. Okay. Anton, det er der pifag, ikke? Jeg kommer med billig strøm! Jeg kommer med billig strøm! Nej! Anton, vi kan ikke gå og synge på den måde, når vi er i skoven. Albert, når vi ikke farer vildt, så laver vi nogle afmærkninger i træet her. Hippie! Det der er, det er folk, de erklærer deres kærlighed, så de bliver husket. Arh! Nu har vi fundet en af de mange floder, der er her i Sverige. Altså, det er nøgen, hvis man er far vild her. Altså, vi kan jo drukne herude. Der er både bjørne, der er vildsvin, der er elge, der er dyr og slanger. Det svenske skovkatte. Lige nu er det blevet mørkere. Og vi går efter nogle prikker, hvor vi skal finde vores hytte. Det er umuligt at finde. Normalt er det sæson at gå i sommerårstiden, så der er kommet en kæmpe dæmning her. Der er smadret vores sti, hvor vi skal over der, så vi ved ikke, hvad vi gør, og det bliver mørkt sådan her lige om lidt. Ellers bliver vi nødt til at sove i skovbunden. Og helt seriøst, det kan godt være, at man ikke overlever det. Altså sådan, det er helt for real, fordi det bliver sådan -2 grader. Vi har et lille bitte telt med, der kan sove en i, og man kan bare mærke, at det bliver koldere og koldere, jo længere vi går her. Hvad? Hvor? Så skal vi gå igennem vandet, jo!
fuck, det er nøjeren sejr. Tony, får du våde fødder den der vej? Den der vej, jamen, det der sker nu, ikke, det er, at vi er sådan en semifarvet vild. Fernandes, han er ikke så god til at finde vej alligevel. Vi prøver at finde det. Kom over til hytten. Der. Men indtil videre ser det ikke så godt ud. Ja, men det nytter ikke noget. Når den ikke, når den hedder orange, går til venstre, så går vi til venstre til orange. Hvad sker der, Anton? Mener du? Jeg mener 100%. Hvad er det, du har glemt? Jeg er ikke i min sovepose. Hold kæft, du lyver. Nej. Fjernlig kameraet, lyver han? Mm-hmm. Helt seriøst? Jeg mener helt seriøst. Fuck, du kommer til at fryse i net. Ja. Men jeg går over til hytten nu. Vi får bliver fucking sure. Ellers så må mig Anton dele sovepose. Det er mørkt, det er koldt. Hvad så? Det er ikke så meget det der med, at jeg skal fryse, det kan jeg godt klare. Men det er det der med, at jeg skal betale en ny til min far. Men altså, det betyder jo, at vi skal... Så er det samme. Det skal vi kraftedet med. Så havde jeg fandme ret. Så er jeg, mand. Fuck, jeg synes, det er nøgen, sådan noget skov her. Det er sådan noget her, det er det fedeste, jo. Vi kan ikke finde vej. Det er fucking mørkt. De er trætte, sultne. Det er, jeg har både sko. Anton har glemt sin sovepose. Jeg tror fandme ikke, det ville blive sådan noget her, når vi lavede turen. Tror du ikke? Nej. Det skulle da fedt. Hvad tror du? Ah, nej. Jeg er fucking nøgen om, der kommer dyrliv net. Har det fint nok, længe det ikke edderkopper. Vi er enige om, der er fucking elge. Og stien, vi skulle gå af, var oversvømmet selvfølgelig. Ja, vi kommer! Der er en sø dernede, og prøv at høre. Vi aner ikke lige pludselig, om vi kommer til at træde forkert. Det er jo ikke en vej, den her. Vi skal gå og kigge efter blå mærker, og vi kan bare ikke finde nogen af de der, fordi det er mørkt. Forholdet er 10 år gammel. Fernandes, forslag. Vi smider lige vores tasker her, så er to, der løber hver sin vej. Jeg løber gerne. Yes, venner, prøv nu, vi vandrer, og vi har endelig fundet sted. Drengene er i gang med at lave bål op. Vi fandt det. Ja, men problemet er, at der er lukket. Hold en kæst. Nej, seriøst. Nej, men på det. Jeg har lige sagt til dig. Nej, du sagde jeg. Jo, jeg gjorde. Vi kan ikke sove her, Albert. Hvad snakker du om? Det er derfor, vi selv. Der er lukket. Der er permanent lukket. Gå over og kig. Det står over på døren. Hvor fuck sover vi så? Ja, vi må gå ned til et andet sted. Hold nu kæft, vi skal ikke vandre mere. Gå over og kig. Hold nu kæft. Kan man ikke sparke døren ind? Hvad står der? Lige at gå en permanently closed. Så vi kan ikke sove her. Vi sover under åben himmel i nat. Det kan vi ikke. Prøv med, at det bliver minus 3 grader. Hvad fuck gør vi så? Vi går hen til et andet sted. Hvor er det andet sted, du vil gå hen, Anders? Det ved, finder vi ud af bagefter. Fast på over et shelter. Kan vi ikke over et shelter? Hvad så sejr? Hvad så? Altså, som I kunne høre der, så er det er fucking stramt. Vi har gået 8-9 km skoven for at komme herover. Gerne indrømme, at vi er kommet lidt op ad skælden, så er det ikke rigtigt? Albert, han har brokket sig sådan. Albert er bare pede. I forlod bare os, når nej, vi gik. Nej, forlod jeg. Fordi du ikke gik med. Ved du hvad, vi vender nu. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Fællesskab er det aller vigtigste. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde den der shelter. Jamen herovre. Jeg... Gutter, der er shelter her! Ja! Anton! Der er jo alle shelter på den, men du er ikke sikker. Du kan ikke komme med. Der er fucking shelter. Anton! Nej, vi skal jo bål her. Yes, vi har fået det shelter. Nej, mener du det? Ja. Fuck, hvad siger du? Shelteren herinde. Fuck, det er så fantastisk. Det er for sindssygt, vi har fundet shelter. Prøv her. Jeg var lige ved at give op. Gør hvad de andre drenge, de ikke gav op. Men prøv her. Jeg var ved at ringe til min mor og sige, nu skal jeg hjem. Jo, det var rigtig godt, du ikke ringede til min mor og sagde, du skal hjem. Havde I blevet her uden mig? Ja, det havde vi. Men det er godt, vi kan ligge her. Så må vi holde os varme i nat. Anton har mistet sin sovepose. Okay. Til dims for at sove ude i siden. Du sover ved siden af mig. Jeg sover fandme ikke ved siden af dig. Hvem sover du med, Anton? Ja, hvem tror du? Hvem sover du med, Saja? Din mor. Det, du holder humøret op, det er, når Saja lige brænder fingrene og siger, au. Og så når vi synger lejebrudssang. Jeg har lejebolle. Jeg har lejebolle. Kom nu, Anton, syng med. Kom nu. Hvorfor? Jeg bare tænker hele tiden på, at jeg skal dø i morgen. Jeg må bare ikke dræbe mig i nat. Så det er fandme heller ikke mere survival. Folk har kraften med bare at like den serie her. Prøv lige at overveje, gutter, det er bare midt november, det her. Jeg har taget en lille overraskelse med til os, men den viser jeg senere, ikke? Sej, hvad er det, du har taget med? Nu rundt om lejrepålen. Glæder mig rigtig meget. Nå, du ved det godt. Jeg ved det godt. Hvad er det? Sig lige det. Så har jeg fået lavet på. Så er der med! Yes! Ja. Hvad er det, vi skal have, Nandes? Ja. Det er pasta napolitan. Ja, det går. Altså, man får virkelig brug for noget mad, når man er ude at vandre. Pasta napolitana. Turen er hård, men god. Prøv at høre, det er sent. Jeg har mistet min sovepose. Der er vand herovre til at vaske op. Prøv lige at se den brønd, jeg lige har fundet her. Regel nummer 138, det er, at man altid skal huske at vaske sin mad op. Bakterier slår dig ud på et sekund ude i vildmarken. Hallo Albert, det er jo over en brænding. Så sidder jeg her helt alene, og så kan jeg bare høre sådan en... sådan en grundig lyd, ikke? Og så er det fucking vildsvin. Og det var fucking højt. Albert, vildsvin er faktisk det dyr, vi er mest bange for herude. Prøv det ordentligt pumper det. Vildsvin har sådan nogle kæmpe tænder, der sidder her. Ej, dreng, jeg kan ikke lide det. Albert! Ej, vi skal ikke den! Ej, altså! Det der vildsvin kommer! Ej! Det var et vildsvin! Nej, jeg kan så ikke lide det. Men sådan helt seriøst, altså no kidding, vildsvin er klart det, som vi reelt skal brugt mest herude for. Prøv at vi skal virkelig passe på de der fucking vildsvin. Altså, jeg skal ikke dø. Albert! Hvad vil det være? I tror seriøst, jeg er sindssygt lige nu. Nej. Nej! Altså, så hygger vi rigtig med lejebål. Albert, der er ikke vildsvin mere, men jeg tror, at vi er på vej over. Hello. Hej. Hej. Albert, jeg tror, der er kommet nogen vi kender. Hej. Så var det en svin. Yeah. Ja. Det er ikke værd at møde nogen. I minusgrader. I november. Can I ask you what is your names? Molly. Jonathan. I sov i telt herovre, eller hvad? Ja, der er vort der.
Det er koldt. Ja. Jamen, som jeg sagde, så har jeg en overraskelse med i dag. Den har vi fandme glædet os til, at ja, det har vi altså. Hvor er Anton? Anton! Jeg sover. Anton, den der sovebord skal jeg også sove i. Du kommer bare ind til mig, når du er træt. Har I nogen gæt overhovedet? Det er Game of Thrones! Nej! I love Game of Thrones! Nej! I love Game of Thrones! Nej, hold da kæft! My own son is safe at Brightwater. The Lord went on. But I lost... Sorry. But I lost the nephew on the furry. Furry? Fairy, yeah. Yeah, fantastisk. Jeg elsker kraften af svensker. My son. Sire, han elsker Game of Thrones. Ja. Elsker det. Lad os lige have sådan klap. Var det ikke en god gave, gutt? Hey. Jeg vil lige min musik. Yeah. Ula, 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 ula. Gutter, hold kæft, hvor har vi hygget. I så til sidst, der kom nogle svensker over. Det var helt sindssygt, at de også havde telt herovre. Altså Anton? Anton, han er træt. Og det betyder nemlig, at vi skal i seng. Jeg skal sove sammen med Anton. I skal sove i hver for sig. Vi slutter simpelthen video nu her. Og så skal I bare se med i morgen. Og det her kommer jeg til at se i morgen. Vi ses. Hey, husk at like. Husk at like. Hey. Kom. Anton, kom. I seng med dig. Kom. I seng med Anton. Så. Den svenske pige nakker vores vand. You want to show it? Prøv at være ned ved den der kan ho der. Det er overlevelsestur. Ej, hvor er den nøjeren. Albert! Hvad er det?